Ja, jamen, så må I klare os her uden os. Og så kan jeg sige imens, at nu skal den her, der sidder derovre i sofaen. Han er dansk. Han var en af de heltemodige dykkere, der var med til at redde 12 drenge og deres træner ud af den grotte i Thailand, som hele verdens øjne var rettet imod tilbage i juni-juli. Vi skal høre Ivan Karadzic fortælling lige om et øjeblik, men først så får I et hurtigt oprids af den her højdramatiske begivenhed. Hele verden holdt vejret i sommer. I Thailand betyder bedre vejr, at redningsarbejdere kan trænge længere ind i den grotte, hvor 12 fodbolddrenge forsvandt for en uge siden med deres 25-årige træner. Fodbolddrengene og deres træner var forsvundet i en flere kilometer dyb grotte. Men pludselig steg håbet. Efter 10 dages intens eftersøgning fandt britiske redningsarbejdere i går 12 forsvundne thailandske fodbolddrenge og deres træner. Men redningsaktionen skulle vise sig at være yderst kompliceret. Men på grund af kraftig regn, så er gangene flere steder blevet oversvømmet. Myndighederne har overvejet simpelthen at bore sig vej ned til grotten, men det er noget, der vil tage meget lang tid. Og efter 17 lange dage skete miraklet. Ja, samtlige 12 drenge og deres træner er altså nu reddet ud af Tham Luang-grotten. Og vi kunne ånde lettet op. Vild glæde, begejstring, glædestår, klapsalver. Vi har virkelig set følelserne for frit løb. Ja, og Ivan Karadzic, du var en af dem, der var helt, helt, helt tæt på. Du ejer en dykkerskole, skal jeg lige sige, og har boet i Thailand de sidste 12 år. Og du var simpelthen med på den her første dags redningsaktion. Altså, her har vi en tv-grafik, og jeg ved, at du siger, at den ligner overhovedet ikke sådan, som det var. Ikke desto mindre, hvis vi nu har børnene herinde, og her har vi indgangen. Hvor var det så cirka, du var henne under så den her redning? Så tror jeg, jeg var omkring her. Cirka der? Ja. Og der lå du sammen med en anden dykker, er det ikke rigtigt? Det er korrekt. Og hvad var jeres rolle? Hvad gjorde I der? Vores rolle under selve redningsaktionen var at hjælpe den engelske dykker og børnene, der kom ud med at skifte deres dykkerflasker. Så de skulle have skiftet flaskerne, fordi man kan ikke svømme hele vejen uden at få skiftet flasker. Så vores primære opgave var at skifte flasker og sørge for, at alt var okay. Så det var et pitstop, der var der? Det var ikke sådan, at børnene fik en pause i noget, som man lige at give dem en ny? Det var mere et pitstop, end det var en pause, ja. Ja. Og hvor mange timer lå du derinde i løbet af den her første dag? Jamen, cirka 4 timer var vi derinde. Det tog cirka 3 timer at svømme ind, og så var vi der omkring 4 timer. Og så 3 timer igen. Ja. Og da du havde svømmet den der 3 timer lange tur ud igen. Hvordan fik du så at vide, hvordan det hele egentlig var gået? Jamen, jeg svømmede ud til, nu kan jeg ikke se på kort, men jeg svømmede ud til det, der hedder det tredje kammer, og måden, jeg fik det at vide på, var, at da jeg kommer op af vandet og får mit udstyr af, der sidder de amerikanske specialstyrker, sidder der og venter på os, og jeg spørger ikke engang. De fortæller mig bare direkte, at der er 4 mennesker, der har overlevet, og de er alle sammen på hospitalet nu, og det var den bedste nyhed den aften, jeg havde hørt. Jeg prøver lige at sætte lidt ord på det. Hvordan føltes det lige der? Jamen, det føltes rigtig godt. Altså, jeg havde en stor forventning til, at det var den nyhed, jeg ville få. Jeg havde set alle 4 børnene halvvejs ude. Men da jeg fik melding, at de var på hospitalet, og alle havde det godt under omstændighederne, jamen, det var en fantastisk følelse. En blanding mellem stolthed og glæde. Det giver mening. Ja. Og det var jo en risikofyldt færd. Der var en dykker, der mistede livet undervejs. Det er korrekt. Så var der heldigvis også 12 børn og en træner, der kom ud i levende liv. Hvad vil du sige er den primære årsag til, som du ser det, at det her det lykkedes? Jamen, det var et helt usammenligneligt godt samarbejde. Jeg har aldrig set så mange forskellige nationer og så mange forskellige eksperter samarbejde så godt. Så det var et rigtig godt samarbejde, og så var det en plan, der var så detaljeret. Alle eventualiteter var taget med i planen, og alle forskellige, hvad der nu kunne have gået galt, var taget med i planen. Mm. Så det var rigtig god planlægning og et usammenligneligt godt samarbejde. Og folk, der simpelthen bare bakkede op. Ja. Og det, der jo skete efter den her første dag, hvor du havde ligget i vand i 12 timer i alt, hvad var det? Jamen, næste morgen havde jeg det ikke så godt. Jeg brændte al min energi væk fra kroppen, så næste morgen, da jeg vågnede op, der gik jeg... Jeg skulle have været inde til morgenbriefing kl. 8, men blev sendt på hospitalet i stedet for. Og havde et forholdsvis højt blodtryk og lav blodsukker og ja. Ikke så meget væske i kroppen. Så du var faktisk syg? Din krop var... Min krop havde sagt stop. Ja. Jeg ville gerne have været inde selv, men det kunne min krop desværre. Og du prøvede faktisk igen på tredje dagen? Du vendte tilbage? Jeg sagde, prøvede igen, men der var stadigvæk nej på lægerne, ja. Og de tillod mig ikke at dø. Men den her ene dag, Ivan, har jo været nok til, at du er blevet behandlet som en konge, udover at hele verden har haft...
haft øjne vendt mod dig og de andre dykkere. Du har været i BBC, du har været i Australisk TV, Thailands TV. Nu sidder du her. Nu sidder jeg her. Altså, bedre bliver det da ikke. Hvordan har du så mærket, at det her det har været en rigtig, rigtig, rigtig stor ting for thaierne? Jamen, jeg bor i Thailand, og jeg har, den gæstfrihed, jeg indtil den her ting skete, jeg har modtaget i Thailand, har altid været meget, meget høj. Men efter det her er det noget højt, som er næsten utænkeligt. Altså, jeg bliver behandlet som konge. Altså, hvad er det for eksempel? Jamen, der er mange forskellige eksempler. Når jeg viser mit pas i lufthavn og så videre, så bliver der lavet store øjne, og tollerne kommer ud og spørger, om det er okay, de tager et billede med mig og så videre. Så det er en meget, meget anderledes situation, end jeg har været vant til. Ja. Ja, så det har været en betydningsfuld indsats? Det har været en betydningsfuld, ja, helt bestemt, ja. Helt bestemt, ja. Ivan, tak fordi du ville komme og fortælle den her fuldstændig fantastiske historie om en fantastisk indsats. Og der er jo masser, vi ikke har været omkring, og så er det så godt, at du bliver hængende. Er det ikke rigtigt? Jo. Fordi at man kan chatte med dig den næste halve time. Inden det kan man i hvert fald. Yes. Ja, skal være velkommen så det er til. Bare en tur ind på DR.dk. Tusind tak for snakken her. Det var så lidt. Ja, var det bare en vild historie. Godt, du havde mod på at tage chancen, Ivan, vil sige. Kan I huske historien? Ja. Jeg kan godt huske historien, ja. Man fulgte bare med, ikke? Altså, ja, det var jo simpelthen hjerteskærende. Jeg var faktisk inde og lave den ene morgen, var inde i P1 orientering, tror jeg, hvor de også havde en dansk dykker, der vidste, hvad der skete dernede, til at fortælle om det. Hvordan fortæller om de der børn, der er derinde? Man har en fornemmelse af, hvor de er, men ikke kan komme ind til dem. Ja. Det var altså, det selv små børn, ikke? Det går virkelig ondt. Ja. Så fantastisk, at de lavede en kæmpe indsats derude. Altså, tak for det. Nå, Jonathan,